Pikachu! Hej alle sammen og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Black. Som altid må I gerne efterlade et like og en kommentar, og så dele den her serie med jeres venner. Lad os hoppe tilbage. Wow, jeg står i en menu. Tænk lige, hvad fanden skete der her. Nå, okay, lad os smutte videre her. Vi er på vej mod Gym Leadersne. Ikke Gym Leadersne, men Pokémon Ligaen. Vi har, som I kan se her, fået alle vores badges. Hvis I gerne vil se, hvordan det skete, så kan I se sidste afsnit, hvor jeg tæskede Drayden? Hvad hedder han? Drayden? Drayden? Som er en dragtype Pokémon bruger, og han Han var faktisk lidt lettere, end vi havde regnet med. Jeg havde regnet med, at han ville være et større problem, men det var han ikke, heldigvis. Characters? Gex mod den. Jeg tror han er faktisk rimelig dårlig mod characters. Vi skifter med det samme til Tom's Lomse, som alligevel også godt kunne bruge lidt experience. Han er okay. Han er sød nok, Thomas. Jeg har ikke brugt ham så meget, som jeg gerne vil. Det kunne ikke. Det bør ikke gå så... Han er til gengæld 4 levels højere. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg tror faktisk, R-slash er bedre. Bare af den grund, at det kan få modstanders Pokémon til at flinche. Det var et meget, meget hårdt slående angreb. Det giver mening. Okay. Som fik ham til at blive confused efterfølgende. Sådan der. Okay, så er det ikke så slemt, som jeg troede. Cryogonal. Okay, så is Pokémon, den ved vi godt, at Lasse er glad for. Så Lasse... Nej, ikke Lasse. Jeg mener IQ selvfølgelig. Den er IQ god mod. Is er virkelig svagt over mod fighting. Så det er fint. Han chopper det bare i stykker. Skal vi have... ikke Smash Dice? Vi skulle til at lave en joke, som var mega dårlig. Og... Det er sjovt, at den allerførste gang, vi blev angrebet af et isangreb, så blev vi bare frosset. I hvert fald fra dem der, altså inden vi træneren, gymleaderen. Alomonola. Det er en vand-Pokémon, så vi skal nok lige have Husi klar, eller vil vi? Vi vil gerne have Lasse frem, tror jeg. Lasse, kom så. Nå, hvordan ser den ud? Yes. Kør noget Leaf Blade. Den er... Er det som om Lasse virkelig ikke giver så meget skade med straight up angreb? Tror jeg. Ja, det får vi ikke noget af. Det kan ikke gøre så meget skade, kan det? Nej. Jeg skulle bare have Leaf... Mega Drainet den, så vi havde fuld liv. Egentlig, det var dumt det her. Det går nok. Level 39 alligevel. Sådan, Veteran. Dine skills er utrolige, siger hun. Tak. Det er jeg glad for, du siger. Sharon, stop. Natalie. Nej, jeg håber ikke, han vil kæmpe. Jeg har ikke healet min Pokémon op. Der kom Bianca også. Drayden og Professor Unita har fortalt mig, at du er på vej mod Pokémon Ligaen. Rigtigt? Siden det er Alder, som er mesteren, så tror jeg, det er okay. I det værste tilfælde, så vil du kæmpe mod Team Plasmas boss ind. Jeg ved, og jeg bliver nødt til at vide, om du kan klare det. Og derfor vil han kæmpe mod mig. Jeg vidste det. Du er en douche, Sharon. Jeg har altså ikke healet min Pokémon, og jeg har lige kæmpet mod en anden douche. Okay. Han har til gengæld kun 4 Pokémon. Okay. Hvad starter jeg overhovedet med? Jeg starter med Gex. Det kan godt være, at vi skulle lære et eller andet rock-angreb til ham her. Ej, vi har bare så meget godt lige nu på ham. Vi prøver lige at skifte til Husum så. Husi, hvad kan du gøre? Hvad level er han overhovedet? Hvad er level af Husi? 38, okay. Det er en taunt. Hvad får du ud af det, når der ikke er flere? Okay. Jeg skal bruge discharge. Jeg bliver ved med at bruge spark. Er sådan ren vane. Okay, hvad gør det her? Han siger, at han vil bruge alt, hvad han har lært på den her rejse. Confessant er nede. Det er sorry. Sorry, guy. Du er level 36. Gex level... Yes.
Embor, så kommer vanilje-ild-pokémonen, som vi kan tæske med Gex. Yes. Okay, Gexy. Det tror jeg, vi vinder. Det burde vi vinde. Men eller han får et eller andet nasty crit. Wow. Eller hvad? Han er level 45 alligevel. Noget. Ej, det skal vi kun. Kom så. Bulldoze. Okay, lige halvvejs. Fint, fint. Flamethrower. Ingen crits her. No crits. Men han spiser. Nej. Ja, okay. Så kan det godt være, han får mig. Det er ikke cool. Not cool. Er han egentlig dark og ild, eller hvad er han? Det er nu, du tror, han får mig alligevel. Ja, det gør han nok, fordi det var ikke engang en crit. Ja, okay, vildt nok. Den der bore der, den gør nas. Hvad, har han flere bær? Og han har leftovers. Har det. Har vi ikke quick attack på ham her? Thompson. Ej, vi er vist også hurtigere, så vi skal vist bare... Vi skal bare air slash os. Ja. Fedt nok. Den er vild, den der. Den ser voldsom ud. Sådan. Thomas level 36. Leopard. Og der har vi IQ faktisk. Han er bare ikke sådan super meget HP. Det kan godt være, han ikke har brug for det. Leopard mener jeg ikke er så god igen. Det er i hvert fald den der store gris, der er hans bedste Pokémon. Og vi kører en Brick Break. Hvad ved du med det der, Taunt? I do not get it. Okay, hvor meget skade? Ja, tak. Stille og roligt. Har han en tilbage? Det kan jeg ikke engang huske. Er det ikke færdigt nu? Simisarch. Det er den, der er vand, ikke? Jeg synes, jeg kan huske, den er Simisarch Sage er vand. Det tror jeg også, den er. Eller er den græs? Nej, det er Pore, der er vand. Ej, Jørgen. Husk det nu. Ja, den er græs. Vi kan i hvert fald bruge... jeg havde lige glemt, vi havde ildangreb på ham her. Det kan godt være, at vi stadig kan køre noget her. Jeg tror det meget godt, at vi lige fik paralyseret ham dog. Okay, hvor meget får du gjort? Det er kun 50, men det er stadig ild. Det er ikke vildt, men det er okay. Det er væsentligt bedre end det der elektriske gøjl, vi har. Hvor er det vildt, at Husum bare går ned lige meget hvad. Han kan altså ikke tage imod nogen slag. Det er helt vildt. Altså, hvis det ikke var fordi han havde Thunder Wave, så havde han været ude af holdet med det samme. Det er godt nok, det er sindssygt, at han er så dårlig på den måde. Ej, det burde han ikke gå ned af, vel? Nej, det gør han heller ikke. Ej, vi missede. Så ryger Thomas også ned. Jeg håber ikke, at jeg skal slå Bianca bagefter os. Det er blevet en meget, meget mærkelig kamp. Så kan pludselig få alt XP nu. Kør din Psybeam. Ja, sådan. Det var hans sidste Pokémon, ikke? Tak. Jeg håber ikke, at jeg skal teste Bianca også. Det gik lidt galt det her. Det kan vi vist godt indrømme. Yep, du er i sandheden noget helt specielt. Og det mener jeg helt seriøst. Nå, nu. Så vil jeg lige gøre dine Pokémoner glade igen. Okay, når jeg lige healer min Pokémon. Det er måske fordi, vi skal kæmpe mod Bianca nu. Sharon, okay. Der er ingen mulighed for, at jeg kan slå dig, Natalie. Og hvis der er noget, jeg kan gøre for at hjælpe dig i din kamp mod N, så bare sig. Bianca siger så. Natalie, der er ikke meget, jeg kan gøre for at hjælpe dig. Men jeg vil gerne have, at du får de her. Max Revives. Okay, fair nok. I would like them. Det har været en sjov rejse. Alle sammen er så forskellige. Det er sjovt, ikke? Tider som dem her. Kom så, Sharon. Kan du ikke lige smile for en gangs skyld? Du tager alting så seriøst hele tiden. Det kommer ikke til at ændre noget. Du ved, siden vi mødte vores første Pokémon og har gået på de samme veje sammen, så er der sket en masse forskellige ting, og vi har ændret os en hel del. Vi har fundet ud af, at de ting, vi gerne vil gøre, og de ting, vi kan gøre, er meget forskelligt for alle os tre. Det er det, der har gjort vores rejse så meget speciel og givet den så meget værdi.
Og det gør på en eller anden måde mig utrolig glad. Sharon, så Sharon siger så, det du mener. Du har ret i, at vi er forskellige, og vi skulle gøre de ting, som vi kan gøre. Der er så mange sandheder og idealer derude om mennesker og pokémoner. Det mest vigtige er, at vi hjælper hinanden, og det er derfor, mennesker og pokémoner altid skal være ved hinandens side. Og det er derfor, det er i hvert fald, hvad jeg begynder at tænke på det seneste. Natalie, hvis der sker noget med dig eller alder, så vil jeg gøre alting, jeg kan gøre for at hjælpe dig. Det er derfor, jeg bliver ved med at træne og blive stærkere. Du skal bare ikke blive overmodig, okay? Han er gået. Natalie, også mig. Jeg vil gøre det bedste for at hjælpe, hvis jeg kan. Så jeg vil ønske, at jeg kunne sige noget, ligesom noget totalt inspirerende. Du ved. Okay. Du må hellere tage det lange skridt foran. Okay. Tag det lange ben foran, tror jeg, hun mente. Okay, hun er healet op, og vi har trænere her. Det var nice nok, det var søde nok. Jeg var virkelig glad for, at Sharon lige healede min Pokémon op. Ellers skulle jeg til at sige, at det næste, jeg skulle, det var faktisk at tage tilbage til et Pokémon-center. Men det bliver vist ikke nødvendigt. Wow. Okay, fed nok udvikling. Men ikke så fedt, at du er en græs-Pokémon mod min søde lille Gex, som er jord og dark. Ikke fan. Ikke fan, siger jeg til dig. Ja. Yes. Okay, Thomas. Okay, det vil jeg. Jeg bliver nødt til at bruge Thomas en del her. Det er han slet ikke højt nok level til. Aromatherapy. Okay, hvad gør det? Kør lige noget. Er han hurtigere end mig? Han er hurtigere end mig. Okay, det gør til gengæld ikke skade. Det gør skade til gengæld godt, Thomas. Endnu mere aromatherapy. Hvad det gør? Sådan, ned med dig. Den er altså ret fed, den Pokémon der. Den tror jeg aldrig, jeg har set i 3D. Det må jeg se. Jellicent. I have no clue what you are. What is you? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. What in the whole world is that? Hvad er det for en Pokémon? Drenge og piger, hvad er det? Jeg aner ikke, hvad det er for en Pokémon. Okay, den har jeg aldrig set, tror jeg. Jeg har ikke engang sådan set den i min hvem er den Pokémon, når jeg skulle lave det. Cursed Body. Så kan man ikke bruge Fly. Ej, hvor grineren på det. Okay, det er en vild Pokémon, den der Jellicent. Hvad i alverden udvikler sig til Jellicent, og hvad er du for en? Vi sætter lige IQ frem her. Jellicent? Jeg har vidt, hvad er det? Og så har den sådan en lille dronningekrone på hovedet, altså. Er den spøgelses-Pokémon? Den er nok en hvad er den spøgelses-svævende? What? Okay, det her, det er vildt mærkeligt. Hvad er du? Er det en spøgelses-Pokémon? Eller er den dark? Okay, vi prøver lige at køre noget psychic. Eller ikke psychic, Psybeam. Hvad i alverden sker der? Omnius Wind. Okay, det er super effektivt. Hvad er du for en Pokémon? Og så kan jeg ikke bruge Psybeam. Hvad er det her for noget? Det her, det er lidt sindssygt. Okay, grineren. Det er det eneste angreb, jeg har med plysdyr. Som jeg kunne forestille, at man kan ramme det andet. Hvad er det her? Det er ikke så. Okay, det er bare vand. Vand og hvad? Okay, det er super effektivt. Så må være vand og et eller andet. Okay, har det. Wow, det var mærkeligt, den Pokémon der. Freaky! Okay, vi skal lige heale nogen op. Hvor er det... Det var fedt. På den der meget mærkelige måde. Okay, vi healer lige det hele op. Køb nogle flere Pokémon bagefter. Skal vi lige have en revive? Vi skal ikke bruge vores max revives i hvert fald. Men det er fedt, vi har dem. Giv videre, om vi får... Den der legendariske Pokémon før eller efter vi har gennemført Elite 4. Jeg vil da gerne have dem før.
Altså, man får Lugia før man kommer op mod den legendariske Pokémon. Kan man sige. Full Restore. Okay, worth. Okay. Går et tile ind i græsset, og så er der bare Pokémons. Uvaland. Skulle man se, om man kan fange den. Jeg tror, den er normal dog. Okay, Gix. Crunch. Hvad får du ud af det? Okay, jeg tror vi godt... what? Okay. Skal lige prøve at se, hvad der sker, hvis jeg kaster en ball i hovedet på den. Så den krittede... Den krittede simpelthen og fik skade selv, så det var sådan et angreb, der gav ekstra meget skade, men den fik selv skade. Okay, det var meget heldigt. Vi fik Buffaland. Okay. Hvad kan du? Hvad er du for en Pokémon? Deres fluffy hår absorberer skade, selv hvis de en anden Pokémon rammer dem på fuld knald lige i hovedet. Okay, grineren, Buffaland. Har den. Det fik lidt skade der. Det kan vi vist med rette sige, at vi fik. Tag din Hyper Potion. Og Gixi Boing. Yes. Gix er blevet en ret god Pokémon. Altså, jeg tror ikke, han er den mest defense eller noget som helst, men han er ret fin. Okay, jeg lige håbede, jeg kunne komme ud over ham. Det kunne jeg så ikke. Jeg har set en masse træner. Du ser jo så, om du har en aura, som jeg kan genkende den aura, du har. Det er sådan en, man kan se hos meget stærke trænere. Beartrick. Okay, is. Is er vist godt mod vores søde lille Gix, tror jeg. Jeg er faktisk ikke helt sikker på, om vi er god mod den. Nej, jeg tror ikke, vi har noget, der er godt mod den som sådan. Jeg tror, det er IQ, vi skifter til. Level 39. Okay. Lad os se, om vi lige kan tanke et angreb her. Ja, det kan vi godt. Fedt. Brick, brick. Ja, okay. Nej, jeg troede lige, vi one-hitted. Det gjorde vi så ikke. Fair nok. Kør en low sweep. Yes. Crit. Og det var en crit endda. Fedt. Level 43. Plus de også op. Escavalier. Jeg tror faktisk stadig, vi er super effektive. Var det ikke det? Næh. Det kan faktisk godt være, det jeg fandt ud af, vi ikke var sidste gang. Eller hvad? What aerial ace er den flying? Okay, ja, der er så mange Pokémon, jeg ved simpelthen ikke ved, hvad jeg er. Efterhånden, synes jeg. Hvad er du? Hvad er du? Prøv bare Thomas for sjov space. Lad os prøve det. Kør en air slash, så kan det være, han flincher. Crit, og den flinchede. Crit og flinch. Okay, dobbelt held. Sindssygt. Det sker ikke så tit. Det gør det altså ikke. Seismitoad. Okay, det må næsten være den sidste udvikling af Politoad. Det tror jeg, det er i hvert fald. Sindssygt. Ved du, hvordan den ser ud? Hvordan den ser ud i hvert fald. Hvordan ser du ud, Seismitoad? Okay, den ser virkelig, virkelig, virkelig freaky ud, synes jeg. Nu kører jeg altså lige... Er det super effektivt eller sådan noget fis? Det er super effektivt. Den er poison og vand, eller hvad? Okay, hvor meget får vi ud af det her? Ja, okay, det skulle jeg bare gjort til at starte med. Så har vi været færdige med kampen nu. Ingen crits, no poison. Godt så. Bare Mega Drain til. Sådan, Seismitoad. Væk med dig. Væk. Gå væk. Ja, tak. Level 38. Hvad var det, fik? Coil? Hvad gør det? Poison. Attack og defense. Og accuracy.
Men det kan vi ikke bruge. Vi skal ikke bruge attack, skal vi det? Attack og defense. Og accuracy. På den anden side er growth ikke så fedt, har vi fundet af. Vi vil næsten hellere have defense, så vi overlever længere. Ja, vi prøver det. Det kan faktisk godt være, det er bedre. Du er i sandhed, hvad jeg leder efter. Fedt nok, tak. Hvad står der her? Badge gauge check. Okay, det er her, vi skal ind for at få tjekket vores badges. Fedt, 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 fedt. Kan vi vide, om der står nogle vogtere nærmest? Wow. Hej. Nøglen til at åbne den her lukkede dør er gemt i trio-badgene. Ha? Oh, du har trio-badgene. Udfordrer alt, hvad du møder på din vej. Ah, skal jeg kæmpe mod nogen? Skulle jeg have healet mine Pokémon op? Hvad er det her for noget? Det kan godt være, at, hvad sker der her? Det her, det virker som noget, jeg ikke har prøvet før. Nu kører der bare militær musik. Det her, det virker spøjst. Det har jeg ikke været ude for før i et Pokémon-spil. Sådan lige pludselig, jeg skulle kæmpe mod alt muligt, eller hvad? Før jeg ved Elite Four. Lad os lige se, hvad der sker her. Helt ud af det her. Hvad siger du? Stop! Nøglen til at åbne den her dør er basic badget. Nå, på den måde. Okay, vi skal bare vise de forskellige badges. Åh, du har basic badget. Vis dine færdigheder, som du har fået. Er det... Okay, så der er sådan nogle små puzzles ved hver har det. Okay, hvad siger han? Stop! Nøglen til den her dør er insect badget. Okay, kan vi vide, om der kommer sådan stadig sværere ting? Du har insect badget. Det var en vild kamp forresten. Den vil jeg gerne tilbage og se igen lige nu. Jeg får lyst til at se den igen. Det var sindssygt. Stop! Her skal man have bolt badget. Det har jeg da også. Jeg har 8 styks. Tak. Okay. Hvorfor står der en til? Quick badge skal man bruge her. Hvem er ham, der står her? Er det en træner? Hvad lavede ham, der stod her? Hvad laver du? Okay. Det var fuldstændig ligegyldigt, det han sagde. Nå, hvad står der her? Hvad siger du? Det er jet badge, vi skal have. Det var den flyvende. Okay, 2 badges tilbage. Der er sådan en bro der. Er der ikke det, der skal gå over? Her kan vi simpelthen svæve over, grineren. Du skal have frys badget her. Ja, det har jeg. Skal vi klare sådan en puzzle her, eller skal vi bare gå lige ud? Ja, det skal vi. Okay, det er super nemt. What? Her skulle have legende badget. Det var den sidste, var det ikke det? Vi havde frost og så is nu. Du må tage afsted mod Victory Road, som ligger lige fremme, og tage afsted mod Pokémon Ligaen. Bevis, hvad du kan, for at blive en sand legende. Vildt. Okay, hvad er det herinde, eller hvad? Eller skal vi gennem alt muligt, ligesom i de andre spil? Victory Road. Okay, det kan godt være, at vi skal gennem alle mulige huler og... nej, jeg skal ikke have surf, vel? I do not want to find a Pokemon that has to have the surf, please. Hvor er mine repels? Der var en normal repel, men jeg vil gerne bruge en max repel. Der. Ej, jeg håber virkelig ikke, det er sådan, at jeg skal bruge til at bruge surf her. Det vil jeg synes var øferen. Lad os nu se, det kan faktisk godt være, at vi ikke behøver det. Der var en træner. En ace trainer. Før du tager imod Pokémon Ligaen, så vil jeg gerne have, at du tester dine færdigheder mod mig. Det vil jeg også gerne. Hvad kan du? Whimsicott. Okay, det er ikke så godt. Hvorfor er der så mange græstyper Pokémon bruger lige pludselig? Lige når jeg gerne vil have lege med Gex her. Det er virkelig irriterende. Den er 45 faktisk. Skifter til Thomas. Ja, sådan sindssygt mange faktisk. Hvad havde den der mærkelige Mega Drain? Okay. Det får han ikke meget ud af, vel? Nej.
Der er godt nok mange levels højere end Thomas til gengæld. Just. Det er sådan normalt. Det kan godt gøre næs. Ah, okay. Jeg har også Roost. Endnu et Airslash. Ja, godt. Jeg var lige sådan, ikke nogen crit nu. No crits. Godt, væk med dig. Plystyr level up. Gex. Zip Stray Striker. Okay, nu er det til gengæld Gex's tur. Godt så. Svink lige. Det kunne ikke passe det her. Også virkelig, virkelig sindssygt god Pokémon mod Zip Striker. Virkelig, den kan ikke ramme noget som helst med noget elektrisk. Stomp har den til gengæld. Okay. Og selv Stomp er ærgerlig, fordi han har sådan noget minus angreb, special goil her. Det er ret fedt. Er vi lige hurtige med en Zip Striker? Det kan næsten ikke passe. Mistede den ikke speed på grund af mit angreb? Okay, har det. Har det. Selvfølgelig har han mistet den anden. Mistet den det. Der er godt nok mange steder, man kunne have taget hen, hvis man havde strength og alt muligt. Hvor er det irriterende, det her menusystem. Man skal bare... Altså, kunne man ikke lave sådan en super menu? Kan man egentlig det? Kan man lave sådan en menu, hvor man bare har tre ting? Det skal jeg lige tjekke. Nej. Use. Det er altså... Det er så irriterende, der ikke er sådan... Det vil jeg virkelig gerne have. Sådan en menu, der kun lige har det, man skal bruge. Sådan... Jeg vil gerne registrere, at jeg bruger Hyper Potions hele tiden. Og jeg bruger sådan Hype... Og hvad hedder det? Og jeg bruger Max Repels. Og så er det i den samme menu, fordi jeg har registreret det. Det kunne altså være fedt. Det må de lave. Det går ikke, det her. Alt for mange items i det her spil alligevel. Wow, den har det ikke så godt med at gå igennem døre. Hvad skal det her om? Hør efter. Du kan glide ned de her klipper. Bare se efter. Nu skal du prøve. Ej, der er alt for langt væk. Jeg kan ikke gøre det. Okay. Det var vist den forkerte vej, for så kommer vi tilbage til der. Ja, det var her, hvor vi kom ind. Det var faktisk dumt. Vi skulle have taget mod højre, kan jeg godt se. Så prøver vi bare igen. Går herned. Løber herover. Glider ned og tager mod højre. Har det. Hvad sker der, hvis du løber ned? Okay, der er helt tomt her. Så går vi bare op. Endnu mere vand. Nå, okay. Det virker som, at man godt bruger surf, men man vil bare få lidt ekstra ud af det. Det synes jeg også er fint. Det er måden at gøre det på. Jeg gider ikke være skulle være tvunget til at bruge surf. Hey du. Endnu en ace trainer. Hvad kan du? Ace trainers som mig så har stolthed, som man ikke kan gå på tværs med, eller ikke kan et eller andet. Ace trainer drain. Stoutland. Tja, vi vil okay imod den. Jeg tror, den bruger det der, hvor den får skade selv. Gør den ikke det? Jeg vil se, om jeg kan få den til at få mindre speed. Okay. Okay, jeg troede lige, den ville gøre meget skade der. Jeg troede, det var sådan noget, hvor den fik endnu mere skade, hvis man lige havde angrebet den. Har den meget skade? Prøv lige foul play. Nej. Hvad gør vi reversal? Hvad skete der der? Fainted? Hvad foregik der der med den Stoutland? Hvad gjorde den? Jeg har vidderlig ikke ingen sag om, hvad der skete der, men han tog da lige Gex ned på fulde mulle. Det var ikke så fedt. Okay, vi kører lige noget brick break her. Sådan. Stille og roligt. Skoliopede. Nej. Det er en... Den er total Tomse Lomse, er det ikke det? Jeg tror altså, det er en bug Pokémon. Det er den der helt store version af... Er det ikke det? Jo, det tror jeg, det er. Jo. Jeg tror, Thomas har den her. Jeg tror, den er hurtigere end os til gengæld. Er den ikke det? Jeg hader Toxic. One shot. Det bliver en triple. Jeg tror, han får Thomas.
steamroller. What in the world is this? Og nu får Olin flinchet. Det kan jeg ikke lide det her. Steamroller igen. Stop det der. Jeg tror vi er nede nu. Er han voided angrebet? Nej, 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 nej. Thomas, du må ikke dø. Ej, ej, er den ikke dark den der? Åh oh, nej, det kan godt være jeg kan ramme den med plysdyr. Ej. Ja, det der, det er super effektivt. Ej, alt går galt. Undskyld plysdyr, undskyld plysdyr. Ej, det der, det er noget fis. Okay, husi. Hvorfor er den så hurtig? Det kan godt være, at jeg skulle have paralyseret den. Okay, får vi hurtigere speed, eller hvad? Ja. Er vi hurtigere nu? Ja, vi er. Smukt. Sådan, Skoleopede. Væk med dig. Der gider vi ikke snakke med dig mere. Ned med Skoleopede. Oh, det var meget XP. Fedt, mand. Thomas også level op. Fedt. Åh, jeg kunne ikke klare mig. Jeg kunne ikke vinde. Eller jeg kunne ikke vinde. Jeg mistede min stolthed, sagde han. Noget i den stil. Tusind tak, fordi jeg har set med. Efter at like og en kommentar. Del den her serie med jeres venner. Så ses vi i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag. Og tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.